Hej folkens. Det her, det er Humicraft, og I kigger med. Ja, og vi spiller Minecraft. Altså, yeah. Det her, det er så et pyramide, jeg ikke har lavet. Men, ja. Jeg skal ind i pyramiden og nok alle monstrene. Ukrudt. Get rigged, mates. Hvad er det her nu? Jeez. Jeg ved hvorfor det... dø! Skeleton! Hvorfor det... Jeg ved ikke hvorfor det er fyldt med sådan noget. Så jeg kan tage dine ting. Dø creeper. Dø skeleton. Dø creeper. Yep, XP. Dejligt. Farvel. Dø. Tak, XP. Tak. Dø. Dø, tak. Farvel. Hej hej. På gensyn. Skal jeg min XP. Dø spider. På gensyn. Hej Tommy. Dø. Farvel. Hej hej. Godt så. En skeleton. Dø. Er du? Ja, boy. Er det det eneste af? Nå, never mind. Jeg bygger torch. Jeez. Ja, faktisk nice. Godt så. Ups. Diamond. Please, no. Sådan der. Sådan der. Vi skal lave en stol. Jeg ved ikke hvilken blok jeg skal bruge, så I'm rolling and rolling and rolling. Learn. Jeg ved ikke hvordan det er. Jeg tager den her. Den ser ret nice ud. Vi tager stedet for spindet. Gå væk. Okay. Godt så. Op med godt, det der fejler hele tiden. Men det er stadig godt nok. Nej. Ja. Jeps. Det var mægtigt nice. Nej, den er ikke så sej. Jeg gider ikke have den. Gå væk. Jeg vil have den her. Jeez. Sådan der. Så har vi lavet det her. Så har jeg lavet det. Så skal jeg lige gå tilbage. Så har jeg lavet en stol. Er det ikke bare nice? Jeg skal lige have en torch. En enderman. Jeez. Dø, din motherfucker. Undskyld. Ja. Gå nu væk. Dø. Ja, boy. Okay. Let's go out. Men hvad er det her? Altså min fætter han advarer mig et eller andet om at spinde eller sådan et eller andet. Så jeg er bare lidt ligeglad.
Men jeg vil stadigvæk lidt passe på. Kan man ikke lave et hegn? Jo, det kan man godt. Okay. Okay. Nej. Ja. Farvel. Godt så. What the fuck? Okay, så er det meningen, det er det er skrivebord. Wow. Nice. Men det gider jeg ikke. Har jeg brug for. Jukebox. Nej. Det er nice. En interface. Og en portal. Den har jeg ikke prøvet før. No. What? No. Okay. Fint. Ja. Måske kan jeg bygge en pool her et eller andet sted. Eller jeg kan lave den måske. Altså mit tema det er noget med et arabisk. Fordi jeg er araber. Så Shabab Iskold. Hvis I kender Armin, så skal I subscribe ham. Ja, han er virkelig nice. Han er mega iskold og alle de ting. Gå væk. Tak. Vi ses der. Jeg skal dække nogle huller. Gå væk. Gå væk. I alverden har sættet alle dem her. Nå, altså skriv ned i kommentaren, hvad jeg skal bygge i Minecraft, eller hvad jeg skal lave på min næste video, og yeah. Og næste gang, der laver jeg en video med min fætter over Skype, så det bliver rigtig fedt. Men det er ikke sikkert, at han kan komme med, på grund af hans bror er blevet hacket og sådan noget shit. Ja. Så jeg siger, stay my habibs.